I den her video skal vi se på dataset og optimistic concurrency. Og opgaven har vi set før i forbindelse med transaction scripting, hvor den blev løst med almindelig low-level ADO.NET. Den her gang skal den løses med dataset, så det vil sige opgaven går ud på at lave en WinForm, hvor vi kan opdatere customers tabellen i Northwind databasen. Konkret skal der laves en brugergrænseflade, hvor man kan indtaste et custom ID. Så skal man kan hente den kunde ud fra database og vise company name, og det skal være muligt at rette det company name, og så skal der være en knap, hvor man så gemmer company name, det ændrede company name tilbage i databasen. Den her gang skal vi se på det ud fra to måder at løse det på. Vi skal først løse det med default optimistic concurrency, det vil sige den måde som dataset per automatik vil håndtere optimistic concurrency, og efterfølgende skal det så laves om til at anvende row version. Den måde at det skal angribes på er at gennemføre nogle trin her. Det første er at lave et WinForms projekt, så lave et dataset, tilknytte databasen, og så er der et trin her, der står tilføj query til databasen. Det forklarer, når vi kommer derhen af, men det handler om, at der skal laves en forespørgsel, så man kan hente en specifik kunde ud. Så skal brugergrænsefladen laves, så skal logikken tilknyttes knapperne, og så er det jo på tide at lave en lille test. Bagefter skal det så tilpasses, så vi skifter fra den default optimistic concurrency til row version baseret optimistic concurrency, og det kræver tilretninger på databasen, det kræver tilretning på datasættet, og det kræver tilretning på logikken. Og endelig skal det selvfølgelig også testes. Men lad os komme i gang. Så det vil sige, step 1, det er at oprette WinForms projektet. Så jeg går over i Visual Studio her og opretter et nyt projekt. Dataset concurrency demo vælger jeg at kalde den. Så langt så godt. Så er vi nået til det punkt, hvor selve projektet er oprettet. Og det vil sige, at vi er klar til at tage næste step, nemlig at oprette et dataset. Og den måde det foregår på, er ved at højreklikke på projektet og sige add, new item. Det nemmeste er herovre så at sige, det er inden for området data, så får vi lidt færre valgmuligheder, skal tage stilling til, og det er et datasæt, vi også gerne vil oprette, og så skal det lige have et ordentligt navn hernede. Vi kalder den Northwind dataset. Det der sker nu, det er, at vi får et designerbillede op, der er beregnet til at håndtere dataset. Så vi skal over på Server Explorer her og have oprettet en forbindelse til databasen. Så det vi er kommet til, det er det punkt her at tilknytte databasen. Det sker ved at trykke på Server Explorer her. Der var vi allerede, den var åben herover, og så har vi en data connection, hvor vi så tilføjer en ny connection. Og enten så skal man huske sit servernavn, eller også hvis man har tændt sin SQL browser, kan man bare trykke pil ned her. Jeg vælger at indtaste mit navn her. Og da man har indtastet servernavnet, så kan man spørge på de databaser der er, og jeg vælger Northwind her. Det der så sker nu, det er at der er dukket en
database-ikon op heroppe, der kan foldes ud, og den kan så foldes ud til de tabeller, der nu er i databasen. Og det der så den her wizard hjælper med, det er at lave tilknytning til databasen, så man skal markere de tabeller, man er interesseret i. Nu er det egentlig kun customer, vi er interesseret i, men sådan for eksperimentets skyld, så tager vi lige order details med. Når man har markeret de tabeller, man gerne vil have med, så klik og hold klikket nede og træk. Så klik and drag og drop. Og så kommer de herover, og vi kan se, at vi får en model op at stå af databasen. Så langt så godt. Så kommer vi til den her med at tilføje et query til databasen. Og det er fordi per default, der er der en såkaldt fill hernede, og det betyder, at man indlæser alle data fra databasen. Og vi kan prøve lige at eksekvere den her ved at sige preview data, så kan vi se, hvad der sker. Og vi kan se, at den går på databasen, og så henter den simpelthen samtlige data op. Vi vil jo gerne have en, hvor vi kan bestemme, hvilket kunde-ID det er, vi gerne vil have loadet. Så derfor så skal vi tilføje et nyt query til den her adapter. Og det gør vi ved at højreklikke på adapteren og sige add query. Det query, vi skal lave, skal jo returnere data, så det er en select, vi har gang i. Og det er en select, der returnerer rows. Og så kommer vores forslag til en select op her. Det vi skal bygge på, det er where-delen. Where customer ID lige med. Og kommer der et lille trick her, og hvis I kan huske de 2 tidligere videoer, så brugte jeg SQL-parametre, og det kan man også her. Ved at sætte snabel af foran her, så sker der det, at der vil blive oprettet parametre af den her wizard helt automatisk. Så jeg siger snabel af customer ID. Next. Så skal den have et navn. Og det er jo så en god idé at skal sige, hvad det er for en parameter, man fylder på. Så det er fill by customer ID. Ups. Så siger vi next her, så kan vi se, at der er blevet genereret en select statement, en fill og en get. Så kan vi sige finish, og så kan vi se, at nu dukker den op hernede. Vi kan så lige teste den her med det samme, ved at sige preview data. Og her kan vi så prøve at skrive alf key preview, og vi kan se, at de rigtige data bliver hentet. Så langt så godt. Flytter jeg lige lidt det her, så det kommer til at se lidt pænt ud. Sådan. Det vi er kommet til nu så, det er at lave GUI-design, fordi nu er bunden sådan set klar, man så kan sige. Så jeg laver GUI-design, hvor jeg har tænkt mig at placere, ligesom sidst, 2 felter og 2 knapper. Så vi hopper tilbage her på vores design her, henter vores toolbox op, og så skal jeg bruge en tekstbox. Og jeg skal bruge en knap. Og det skal jeg sådan set bare gentage, så jeg tager lige og markerer dem og siger Ctrl-C, Ctrl-V og trækker den på plads her. Laver den her til en smule længere, fordi det er her vores company name skal stå. Den her op omdøber jeg til TXT Customer ID. Og da vi skal teste her og skal gøre det nogle gange, så tager jeg lige og fylder den default ud med alf key, så gør det hele lidt nemmere. Så har jeg knappen her. For det første så skal den hedde
hent, fordi vi skal hente kunden, og bt select vil jeg kalde den. Her skal jeg så have min company name, txt company name, og knappen vælger jeg at omtøbe til bt update. Jeg tror jeg lavede den anden med lille, så det gør jeg også lige her. bt update. Gem. Sådan. Så langt så godt. Så har vi sådan set GUI'en på plads. Så næste trin her, det er ved anvendelse af default concurrency og tilføje den logik, der skal på GUI-knapperne. Og når der står default concurrency, så betyder det sådan set, at vi gør egentlig ikke noget overhovedet nu. Vi bruger bare datasættet, som det nu bliver dannet. Og hvordan kan vi nu lade os det? Ja, lad os lige prøve en kort øjeblik at vende tilbage til datasættet og markere adapteren hernede. Det man skal lægge mærke til, når man markerer adapteren, det er det, der foregår herover. Fordi herover der er de statements, der er tilknyttet adapteren, og der kan vi se, der er en update-kommando her. Og hvis vi prøver at udfolde den, så kan vi se på where herover, at vi har en sammenligning med original. Så alle værdier bliver sammenlignet med original, og original her, det betyder, at datasættet per automatik fra select-siden gemmer de originale værdier. Det vil sige, de opdateringer, vi laver, de bliver gemt i nogle variable, der hedder for eksempel company name. Men det, der bliver læst fra databasen oprindeligt, det er stadigvæk til stede i den, der hedder original company name. Og det gælder alle parametre, så for at være på den sikre side, så sammenlignes alt hernede af. Så det bliver en rimelig stor where-del. Men det er altså default concurrency, det her. Så vi går tilbage og danner eventhandlerne ved at dobbeltklikke på knapperne. Sådan, så er vi over i koden. Og da det her jo er afkoblet fra hinanden, så har vi altså brug for at have en instansvariabel af vores datasæt. Så vi har brug for at have en instans af vores Northwind datasæt. Datasæt her. Og den danner vi hernede efter. Vi har fået initialiseret vores komponenter, så tager vi lige og laver en ny instans af datasættet. Sådan. Her på selecten, der skal vi have fyldt datasættet op ud fra det, der står i tekstfeltet. Og til at gøre det, der skal vi bruge nogle adaptere, så det vil sige, at jeg skal faktisk også have lavet nogle adaptere heroppe. Og den jeg skal have fat i, det er den, der hedder Customers Table Adapter. Fordi det er det objekt, der indeholder de SQL statements, vi så over fra datasæt GUI-billedet. Så hvis vi lige hopper tilbage her, så det vi altså laver her, det er en instans af table adapteren her, som indeholder de her forskellige ting. Den her table adapter, den skal vi have lavet en instans, eller hvad hedder det, lavet en instans af, i et øjeblik vi trykker på knappen. Så får vi en ny adapter. Det er faktisk ikke nødvendigt, fordi vi kan godt genbruge den. Så vi lægger den lige op her, så den kommer til at køre med initialiseringen. Okay, så det vi skal have gjort nu, når vi trykker på knappen,
det er at have hentet for en given kunde, og der sker der så det, at de her fields, vi fik lavet herovre, der kommer en her, vi opretter jo den her field by customer ID, og hvis vi vender tilbage hertil nu, så er der altså blevet oprettet en metode af det navn, field by customer ID, og den tager, for det første så skal den have at vide, hvorfor en tabel vi skal have fat i, og det er sådan, at når vi laver en instans af datasættet, så oprettes automatisk tabellerne indeni. Så det er dataset customers. Og så skulle vi have vores customer ID. Det ligger jo i tekstfeltet customer ID tekst. Så i det øjeblik vi har fået lavet den fil her, så kan vi trække data ud af datasættet. Så det vi gør nu, det er, at nu skal vi så have fat i den kunde, vi fik indlæst. Så jeg laver lige en variabel customer, og den sætter jeg så lige med, tager fat i datasættet, og jeg tager fat i customers. Og da jeg ved, at der kun kommer et svar tilbage, fordi jeg har jo valgt på primærnøglen, så snupper jeg simpelthen den første kunde i kundetabellen. Og så tager vi fat i company name .text, som vi så sætter lige med customer, og så skulle der gerne være et company name her. Sådan. Se, det er kode for at hente en given kunde og få vist company name. Så kommer vi til update hernede. Og her er det jo ikke nødvendigt at fylde op, fordi det har vi allerede gjort. Vi har datasættet inde, så det eneste vi skal gøre, i virkeligheden så var det egentlig smart at flytte den her ud som en instansvariabel, fordi så kunne vi bruge den bagefter. Hvis vi lige hænger på den her øjeblik, så kan vi se, hvad typen er. Eller det kan vi så ikke, men det er en customer row. Sådan. Så har vi lige gjort det lidt smartere, fordi så behøver vi ikke at skal fiske den ud af datasættet igen hernede, så kan vi direkte tage fat i customer og tage company name og sætte til vores company name.text, altså det der står i den. Og så kan vi tage vores customer adapter nu, og så kan vi så sige ikke fill hernede, men updates. Og det vi skal update, det er så vores datasæt customers. Det der sker nu, det er, at i den her operation, der vil de ændrede rækker blive skrevet tilbage på databasen, jævnfør den update SQL vi så over på adapteren herovre. Vi var hernede og kigge på den her update SQL, og den vil simpelthen blive effektueret for hver eneste ændrede række i datasættet. Det er det, som datasættet gør for os. Men lad os prøve at se, om ikke vi skulle være heldige, det virker det her. Jeg prøver at hente. Alfik footerkisten kom frem, og vi kan prøve at sætte 3 plusser på, og vi kan prøve at gemme. Og det gik som det skulle. Jeg kunne egentlig godt have lagt en lille besked herind, at det var lykkedes. Det vi jo så skal prøve at kigge på, det er, hvordan håndterer vi så optimistic concurrency her. Så vi tager lige fat i customers over fra SQL Server Management Studio og går ind i editoren her. Og der kan vi jo så se nu, at der ligger 3 plusser på den.
trækker jeg lige det her lidt ud, så vi kan prøve. Vi tager lige og henter en gang til her. Så vi har det med 3 plusser. Så går vi herover nu og leger, at en anden bruger har været inde og opdatere den række her. Og nu prøver vi så over fra vores Visual Studio. Og så burde vi få en exception. Gør vi også. Så der kaster datasættet automatisk en DB concurrency exception, samtidighedsfejl. Og det der sker her, det er, at den rent faktisk går ind og inspicerer updaten og tjekker, at der er blevet opdateret en række. Altså lidt af det vi lavede i sidste video, hvor vi selv var inde og tjekke på, om der nu blev opdateret en eller flere rækker. Og hvis ikke der var blevet noget opdateret, så havde vi en fejl. Så det er optimistisk concurrency, som det er lavet per default. Så det næste, det er jo så, at vi laver logikken med row version. Og det starter med at rette til på databasen, det vil sige oprette row version feltet. Så skal vi lige have opdateret vores datasæt, og så skal vi have tilrettet vores logik. Og når der står tilrettet logik her, så er det faktisk lidt en tilsnigelse, fordi det vil vise sig, at vi kan klare det med at rette over på datasættet. Men lad os prøve at komme i gang. Så vi skal på Northwind det her, og vi skal have tilføjet et row version. Så jeg laver et query her. Og så laver vi alter table customers add row version det vil sige, at jeg opretter et felt, jeg kalder row version, som er typen row version, og det skal være not 0. Sådan, så er databasen på plads. Vi kan lige prøve at refresh den her, så vi kan se, at det faktisk kom med. Den kom ned og ligger hernede i bunden. Så skal vi tilbage i datasættet og genopfriske det. Og det foregår herover. Og det kan vi sådan set komme nogenlunde nemt om ved. Fordi at det eneste vi skal gøre her, det er sådan set, at vi skal lige slette kunderne her. Der er ikke nogen nem måde at gøre det her på. Altså man kunne godt have ønsket sig, at der var sådan en refresh ting her, men det er der altså ikke. Så den eneste måde at gøre det her på, det er at hive den ind igen, så det vil sige, at vi kommer til at tabe den her. Men den må vi så lave på håndkraft igen. Så vi tager kunden her, customers, og sletter, og trækker ind igen. Sådan. Så har vi fået row version med hernede. Til gengæld røg vores query, så det må vi lige lægge på igen. Og det er selvfølgelig noget af det, der kan være lidt træls med det her. Måske skal vi lige gemme først. Så kan jeg komme afsted med den query. Og det var så where customer ID lige med, og så skulle vi have parameteren customer ID, sådan der. Customer ID, customer ID. Sådan. Så kom den på plads. Se, så var det jo så, at vi skal have den lavet om, fordi i og for sig er der jo ikke sket så meget endnu, undtagen vi har fået det her felt med over. Og der hvor vi skal ind og korrigere nu, det er nede på vores update command her. Så vi skal ned og lave det her statement om. Og voilà, den er blevet bedre end den var i gamle dage, den her. Den har åbenbart har de lavet en lille opdatering omkring datasættet. Det var da dejligt. Jeg troede vi skulle ind og have slettet en hel masse her og så selv lagt det her ind, men
åbenbart så er den her wizard blevet opdateret, sådan så den faktisk tager hensyn til at sige, jamen nu har vi en raw version, og så er det ikke nødvendigt at sammenligne med andet. Så omlægningen til raw version endte egentlig med at blive automatisk, og ikke manuel. Det gør jo bare det hele nemmere. Så vi gemmer det hele her, hopper over lige her og tjekker, at den her fill by customer ID, kan jeg vide, hvad den kom til at hedde. Okay, der var en lille bug, da vi omlagde. Sådan. Simpelthen et spørgsmål om, at den gamle hed med lille d, og nu hedder den med stor d. Lad os prøve at køre koden. Så der hvor vi står nu, det er at vi har tilrettet databasen, vi har tilrettet datasættet, som i virkeligheden så bare var at skifte customer ud, lægge query på igen. Der var ikke noget tilretning over i raw version, det skete fuldautomatisk. Tilretning af logikken. Den eneste ting der var i det, var at vi lige skulle have tjekket den slåfejl på, at jeg havde kommet til at skifte navn på metoden. Så der hvor vi står nu, det er så testen. Så vi prøver at hente ind her, og vi får Alfred flytterkisten. Og så laver vi samme øvelse som før, med at prøve at opdatere det 2 steder på en gang. Først kan vi jo lige opdatere heroverfra for at teste, at det faktisk lykkes. Vi gemmer, henter ind herover. Jep, der var god nok. Vi henter ind igen herover. Vi retter den her. Og vi går herover, og så sletter vi bare det 1 plus. Og så skulle vi gerne få en fejl. En exception igen. En concurrence exception. Og det her skal selvfølgelig pakkes ind i en try-catch og så en besked op til brugeren. Men det her illustrerer principperne for hvordan man arbejder med datasættet og hvordan man arbejder med optimistisk concurrency, og i særdeleshed hvordan man arbejder med raw version frem for defaults. Og det har at gøre med selvfølgelig, at den where clue er meget mere effektiv, når vi kun sammenligner på raw version frem for default. Det gode ved det var jo, at i og med at vi oprettede raw version, så fandt wizarden selv ud af at tilrette vores update. Så det var luksus. Tak for nu.